Godmorgen! Vi skal i Eiffeltårnet i dag, så vi er lige ved at pakke vores lille taske. Det er din første tur i Eiffeltårnet. Yeah! Og måske i virkeligheden sammen med mig, fordi at der ikke er plads til klapvogne og sådan nogle ting op i tårnet. Så derfor så har vi en lille taske med, som vi kan have på ryggen. Der har vi lige lidt blære, bådservietter, skifteting. Og så skal vi lige have Alice og strikkedong og en lille snack, tror jeg, med. Og så er vi klar til at tage afsted! Vi har den her drikkedunk, som kommer ned i. Der er en masse af sådan nogle vandfontæner her i Paris, så man kan fylde den op. Så vi har den bare tom med, fordi man må ikke have vand med ind i selve tårnet. Så derfor så har vi bare en tom flaske med, så kan vi fylde den op efter behov rundt omkring i byen. Så har jeg sådan nogle blåbær her, som jeg lige pakker som snacks. Alle mine børn, de elsker blåbær. De er skyllet i forvejen. Så det er bare ned med dem, så mange der overhovedet kan være. Så. Lækkert. Lækkert. Skal vi tage et par æbler med os? Hæ? Er du klar til at komme i tårnet? Mm-hmm. Ready to go. Etage 0. Er du klar til at komme ud af elevatoren? Alice, vi skal den her vej. Kom, Alice. Alice, kom. Vi skal lige have skiftet Alice's sko, fordi vi var kommet til at give dem på forkert. Så jeg blev lige nødt til at tage hende og sidde hos mig, så jeg ikke lige kunne skifte hendes sko. I er så gode af. Så er I klar igen. Så er hun bare smuttet. Hun vil gå selv, vil hun. Hun er så sød. Det er bare mig og børnene, som skal i Eiffeltårnet i dag, fordi Emil han skal sove, og han skal til træning, og ja, så han... Så far kunne ikke komme med. Nej, far kunne ikke komme med. Så det bliver bare en oplevelse til mamma og børn. As usual. Yeah. Jeg er ret spændt på at se, hvor langt hun når at gå. Op i tårnet. Det er 100% sikkert. De vil aldrig lade os gå op i det, hvis ikke det var sikkert. Alle hun har fundet nogle duer, som hun synes er mega, mega fedt. Det er hun gået i gang med at jage. Alice hun er over det alt lige nu, fordi at hun har fået lov til at gå selv, og hun er helt ellevild. Det går helt tiden af. Vores billetter til at komme op i tårnet, de gælder kl. 16.30. Så derfor så har vi lige 10 minutter eller sådan noget, før vi skal igennem security. Og der kan vi lige bo på legepladsen, som ligger lige ved siden af tårnet. Ja, I må gerne løbe derned. Sådan, Alice. Så er vi på vej mod security. Det er sådan, at når man skal op i Eiffeltårnet, så er der security. Ligesom i en lufthavn, faktisk. Så det skal vi også lige kalkulere lidt tid til, så vi kan nå det hele. Er I med? Jeg er med. Nicolas? Så er vi her alle sammen. Ja, der var han. Det var godt. Der er en kæmpe grå sky over Eiffeltårnet. Lad os håbe, det ikke begynder at regne, unger. Det er jo ikke det mest klare vejr i dag. Men jeg tror egentlig, det er okay. Jeg tror faktisk, det er fint nok. Det er jo ikke den værste dag, vi har valgt, men det er heller ikke den bedste. Det er skoleferie her i Frankrig, så der er virkelig, virkelig mange mennesker. Sikkert også turister, men jeg ved det ikke. Der er i hvert fald mange mennesker, så vi holder lige lidt fast i hinanden hernede. Sådan så, at vi ikke bliver væk fra hinanden. Står der, at toppen er lukket, og jeg forstår det ikke, fordi vi har købt billetter til toppen for lang tid siden. Det bliver spændende at se, om vi kan komme op på toppen. Jeg håber, at der står, at toppen er lukket, fordi der er udsolgt.
du står lige ved foden af Eiffeltårnet. Sådan, mander. Oh my god. Er du bange for højde? Wow. En indgang, der hedder E, fordi der står E på vores billet. Jeg ved ikke, om det er noget, der hedder det, eller om det er bare tilfældigt. Er du spansk? Ja. Er du? Lidt. Er du stadig nervøs? Lidt. Lidt? Så man kan falde ned. Det kan man ikke, vel? Det skal nok gå. Jeg glæder mig til at opleve det med dig. Nu er vi inde i Eiffeltårnet! Det er virkelig anderledes siden sidste gang, vi var der. Hvordan var det sidste gang? Det kan jeg huske. Nå, tror du så ikke bare det, fordi du har glemt det? Nej. Vi står lige og venter på elevatoren, som skal køre os hele vejen op. Jeg tror, vi kommer op til første etage. Og så kan man tage en ny op til anden, og så en ny op til toppen. Toppen? Ja, vi har billetter til toppen. Ja, nu fik vi en plads lige inde midt i det hele. Til nedtur. Det vil vi gerne have stået ved vinduet. Ej. Oh my goodness. Okie dokie. Vi er på første etage. Wow. Ej, Nicolas, kan du så stikke dit hoved ind? Nej. Er det spændende, Alice? Prøv at se den der altan derovre. Der. Ja, på taget. Oh my goodness. Det gad jeg da godt at have. Jo, der er altså også meget pænt. Ej, se, der er et stadion dernede. Der er OL oppe på taget. Gud, ja, der er OL. Planter. Ej. Ej. Alice tabte sit sut. Er det så sut røg ud? Ej, jeg håber altså ikke, der er nogen, der får den i hovedet. Oh my god. Er den der? Nej. Ej, hvor er den så henne? Ej, hvor er den henne? Ej, den røg ud, mand. Ja, jeg så den røg ud. Jamen, den røg ud, men den er der jo ikke. Så får den røget længere ned. Er den røget længere ned? Ja. Ej, det var ikke så godt. Nå, nu lader den her stå ovenpå. Nå, nu skal vi finde den der elevator, så vi kan komme helt op i toppen. Den her vej, top summe, den her vej. Vi har fundet stedet. Det skal blive så godt, det her. Oh, der er ikke meget plads inde i elevatoren her. Hvad siger I så? Så er vi simpelthen på toppen af Eiffel. Du klarer det flot, Emily.
Yeah. Er det flot, Alice? Wow, hvad? Wow. Emily, du er for sej, du er. Kan I mærke, at tårnet gynger lidt? Det er fedt, det her. Hvad synes I om det? Rigtig godt. Lidt scary. Lidt scary, men... Det er lidt tight. Kunne I tænke jer at prøve igen? Ja, jeg vil ikke lide at prøve igen. Jeg er stadigvæk, jeg er blevet mega scared of heights. Er det rigtigt? Ja. Jeg synes ellers, at det er klart flot. Tak, men jeg var lidt sådan ved at græde. Min termometer fra græde var nok 2. 2 meter fra at græde? Okay, det var tæt på, vil jeg sige. Og Alice, hun havde sit første tantrum op på toppen af Eiffeltårnet. Hun tabte sin sut. Ja, det var gjort allerede på første etage, ikke? Hun var bare træt og sulten, og hun har ikke sovet til middag, og ja. Men nu er vi nede, og nu er vi glade igen, ikke skat? Ja. Mm-hmm. Yeah.